Hej, jeg har lavet en video til jer, der skal introducere begrebet biodiversitetskrisen. Og jeg gør det samtidig med, at jeg præsenterer jer for en rapport, der kom i maj 2019 fra IPBES, som er en organisation under FN. FN kender I helt sikkert allerede. I kender måske også organer under FN, som f.eks. UNICEF, der kæmper for børns rettigheder, eller UNESCO, som står for at beskytte kulturarv i FN's medlemslande og uddannelse. Måske har I også hørt om IPCC, det internationale klimapanel, som udsender klimarapporter for klimaets tilstand en gang imellem. Men i år der kom der altså også en rapport fra det organ, som det måske er mest af de mere biologinørdede af os, der kendte i forvejen, nemlig IPBES, Intergovernmental Panel of Biodiversity and Ecosystem Services. Og den rapport, der kom her i maj 2019, den handlede om biodiversitetens tilstand på kloden, opgjort på samme måde, som IPCC opgør klimaets tilstand. Og det kan godt være, at vi ikke havde hørt så meget om IPBES, indtil den her rapport kom i maj, sådan ude i de store medier. Men da hovedkonklusionerne fra rapporten blev frigivet, der kom IPBES kortvarigt på forsiden af alle mulige medier. Ja, I kan se et par eksempler her fra DR og TV2 fra Information og Berlingske. Lige op til valgkampen, der snakkede alle faktisk ganske kortvarigt om biodiversitet. For det gik pludselig op for ja, også dem, der ikke var så nørdede, at de havde fulgt med det i det overvis, at krisen var stor, og den var akut. Og den var på mange måder måske også mere akut end klimakrisen, fordi uddøen er en meget irreversibel proces. De arter, vi har mistet, får vi ikke igen. Den her rapport fra IPBES, den er super vigtig, men den er også næsten 2.000 sider lang, og den sammenfatter hundredvis af studier fra de 145 mest førende forskere i biodiversitet på jorden. Så derfor vil jeg gerne præsentere jer for de vigtigste konklusioner i en lidt mere kompakt version. Og det har jeg altså valgt at gøre ved at hente to figurer fra bogen og forklare dem, og så opsummere de hovedpointer, de take-home messages, som forskerne har lavet til politikerne i den her sammenfatning. Og sammenfatningen til politikerne, den ligger inde under ressourcer. Den kan I betragte som et opslagsværk. Den er kun 38 sider lang, men på engelsk, og jeg forventer også ikke, at I læser den. Men der kan I få lidt flere detaljer på nogle af begreberne, hvis I ønsker jer det. Den første figur, jeg har valgt fra rapporten, den viser baggrunden for, at rapporten konkluderer, at der er 1 million arter på jorden, der akut er i risiko for at uddø. Den her figur den er lidt svær at læse, fordi den indeholder rigtig mange informationer. Men det første, I kan lægge mærke til, det er farvekategorierne. De står forklaret herude til højre, og de farvekategorier er lavet af IUCN, The International Union for Conservation of Nature, som også er nedsat af FN. Og det er IUCN har til formål at udarbejde det, der hedder rødlister for de kendte arter på jorden. Og rødlisten har I måske hørt om før. Den afgør for hver art, hvordan populationerne af arten har det. Hvis de har det okay, hvis der er nok tilbage af arten, så ryger de over i den grønne kategori her, som hedder ingen grund til bekymring eller tæt på bekymring. Men det er altså arter, der ikke er akut truet af at uddø. Hvis så arten er i kraftig tilbagegang, oplever andre foruroligende tendenser, som gør, at der er stor sandsynlighed for, at den vil uddø, så ryger den over i de næste kategorier, og det er dem, vi kalder rødlistekategorierne. Den øverste hedder sårbar, den næste hedder truet, og den næste hedder kritisk truet. Og endelig har vi så den yderste kategori, der hedder uddød i vild form. Godt. Hvis I så ser over på søjlediagrammerne her, så vil I se, at der er et gråt tal ude til højre. Og det tal, det er antallet af nulevende arter, som er blevet rødliste vurderet inden for hver artsgruppe. Artsgrupperne har vi over til højre. Og det er udvalgte grupper af organismer på jorden, som der altså er blevet lavet rødliste kategorier for. Noget af det første, man kan lægge mærke til, det er altså, at vi kender omkring 2 millioner beskrevne arter på jorden. Og de her tal, de summer jo slet ikke engang til noget i nærheden af det. Fordi det er et stort arbejde at udarbejde de her rødliste kategorier. Derudover så ved vi, at der er rigtig mange arter på jorden, vi ikke har beskrevet endnu.
estimaterne de går på mellem 5 og 10 millioner arter, vi regner med, der er på jorden. Vi har altså kun beskrevet de 2 millioner af dem. Så de fleste levende organismer på jorden er endnu ikke beskrevet. Men for de grupper, hvor der er lavet vurderinger, der viser søjlen her altså, hvor mange af de vurderede arter, som er rødlistet, det vil sige i akut fare for at uddø, hvor mange der har det godt. Og vi kan se, at den mest truede organismegruppe, det er dem, der hedder koglepalmer, som de første af jer nok har hørt om. Der er de fleste af dem, der er på jorden, og der er altså vurderet over 300, der er de fleste af dem faktisk akut truet af at uddø. Men ellers så er de meget truede artsgrupper, det er sådan noget som padder, og så er det planter. Her har vi de to kimbladede planter og nåletræerne, og så er det koraller. Den blå streg her, det er vores bedste estimat for den andel af arterne, som reelt lige i øjeblikket er truet af at uddø. Og der kan man se, at sådan vægtet over, hvor mange arter der er inden for hver organismegruppe, så vurderer de, at det er cirka hver femte art på jorden, der i øjeblikket er akut truet af at uddø. Og eftersom vi regner med, at der er i alt fald 5 millioner arter på jorden, så sætter de altså estimatet til, at 1 million af jordens arter i øjeblikket er truet af at uddø. Den næste figur, jeg har udvalgt fra rapporten her, er meget relevant for vores fokus på bæredygtig udnyttelse af landskabet. For den ser nemlig på, hvor organismerne lever. Den deler op i organismer, der lever på landjorden, dem, der lever i ferskvand, og dem, der lever i havet. Og for hver af de her tre typer af levesteder, der ser den på, hvilke faktorer det er, der ligger til årsag for, at arterne er ved at uddø. Og det er dem, vi kan se hernede. Der har de altså en faktor, der hedder ændret udnyttelse af land- eller havområder. Så har de en, der hedder direkte udnyttelse af arterne. En, der hedder klimaforandring. En, der hedder forurening. En, der hedder invasive arter. Og så en kategori til de tilfælde, hvor vi ikke har klarlagt årsagerne til, at arterne er ved at forsvinde. Hvis vi starter ude i havet, så kan man se, at den største faktor i, at marine organismer de er ved at uddø, det er den, der hedder direkte udnyttelse. Og det handler jo om, at ude i havet, der lever vi stadigvæk af de vilde organismer, når vi skal skaffe konsum til mennesker. Inden på land, der har vi for længst spist de vilde organismer så meget op, at vi i stedet for lever af ting, vi dyrker. Men selvom der findes noget, der hedder akvakultur, hvor man dyrker fisk i havet, så er det stadigvæk først og fremmest de vilde fisk, vi lever af. Og derfor er der mange af dem, der faktisk er ved at uddø. Vi kender det herhjemmefra, fra ålen, hvor der kun er under 2% tilbage af den ålepopulation, der er da jeg var barn, og det er primært fordi, vi har spist dem. Den næststørste faktor, den hedder ændret udnyttelse af arealet, og for de marine levesteder, der er det især de kystnære områder, enten fordi vi udnytter ressourcerne på en måde, der ændrer området, og det kunne være sådan noget som akvakultur, men også for eksempel bundtrål, hvor man fanger fisk på en måde, der fuldstændig ændrer bundens egenskaber som levested, fordi den bliver pløjet op af de her bundtrål. Det kunne også være sådan noget som kystsikring og urban udvikling i nærheden af kystnære farvande. Den tredje største faktor er klimaforandring, og der ved vi, at for nogle organismegrupper, som for eksempel koraller, der er det en meget akut trussel. Der er rigtig mange af dem, der forsvinder, dels fordi mikroklimaet bliver ændret, og dels fordi mere opløst CO2 i havet gør det sværere for korallerne at danne deres kalkskeletter. Så er der den kategori, der hedder forurening. Det er både sådan noget som plastik, altså fremmede elementer i vandet, men det er faktisk også udvaskning af næringssalte fra menneskelige aktiviteter, som for eksempel landbrug, som fører til næringsbelastning af kystnære farvande, og det giver sådan noget som algeopblomstring og iltsvind. Endelig har vi på sidste pladsen over kendte faktorer, de invasive arter, som også har betydning, men altså mindre betydning end de øvrige vurderede faktorer. Kigger vi ind på ferskvandslevestederne, så kan vi se, at derinde, der er langt den største faktor. Det er den, der hedder ændret brug. Og det handler altså om, at ferskvand er en ressource, som vi skal bruge til rigtig meget forskelligt. Ferskvand er drikkevand til mennesker. Det er også en vandingsressource til de afgrøder, vi dyrker på land. Og samtidig så er de afgrøder, vi dyrker på land, de har også brug for ikke at få for meget vand. Så derfor, vores landarealer, vores landbrugsarealer, dem har vi vandet, men vi har også grøftet og drænet dem. Og det påvirker rigtig meget det ferskvand, som nu fra at have været et naturligt levested,
også rigtig meget for os er et vandtransportsystem til de behov, vi har på arealet. Derudover bruger vi også ferskvand til energiressource i vandkraft, og når man laver sådan et vandkraftværk med dæmninger og turbiner, så ændrer man meget radikalt på levestedet, og det er altså den største faktor i, at levende organismer uddør i ferskvand. Faktisk er det i ferskvand lige netop dæmningskonstruktioner, som vurderes at være den allerstørste faktor i, at organismer uddør. Det er både dæmninger til reservoirer, når vi skal bruge vandet, og det er dæmninger til vandkraft. Den næststørste faktor i ferskvand er den, der var den største i havet, altså direkte udnyttelse. Og det er så selvfølgelig også, fordi vi har fiskeressourcer i ferskvand, som vi stadig udnytter mange steder i verden. Den tredje største her, det er forurening. Og her handler det rigtig meget om næringssalts udvaskning fra de dyrkede arealer, som har ændret vores ferskvandsmiljø på en måde, så de ikke længere egner sig som levesteder for en række organismer. De taber dermed deres levesteder og uddør. Klimaforandringer spiller også ind, næsten på højde med invasive arter, som også er en trussel mod ferskvandsorganismer. Men altså, vi har de her tre store faktorer, hvoraf ændret arealanvendelse er den største. Det ligner meget landjorden, hvis vi går ind og ser på den ændrede arealanvendelse, og det er primært landbrug. Og det allermest arealkrævende landbrug, ved vi, det er dyreproduktion, både fordi dyrene tager plads op, og fordi dyrkning af deres foder tager plads op. På anden pladsen har vi direkte udnyttelse, og på land er den ressource, vi udnytter direkte, især tømmer, så det er meget skovhugst, der er med her. Men altså, anvendelse af arealet, som vi bruger til vores dyrknings, til vores produktionsorganismer, både vores landbrugsafgrøder og vores produktionsdyr især, og så hugst af skove. Når man ser på den her figur, så kan man jo godt få den tanke, at der er en lille smule misforhold mellem det, vi fokuserer på i pressen og blandt vores myndigheder og beslutningstagere, og måske også i undervisningen, i forhold til det, der egentlig har den største effekt. For vi snakker jo meget om de her invasive arter. Vi snakker også rigtig meget om forurening. Og vi snakker en del om klimaforandringer også. Men det er ikke så tit, man hører arealproblematikken i talesat. Måske kommer det nu. Men det handler jo nok også om, at mens vi kan rydde op efter os selv og prøve at fjerne de her arter, som vi har introduceret egentlig utilsigtet, sådan som noget, der ikke berører vores øvrige interesser, så kan man sige, at de her to store blokke, arterne som ressource og arealet som ressource, det er et sted, hvor der er en interessekonflikt. Vi kan ikke rigtig rykke på dem her, medmindre vi er villige til at omlægge vores livsstil og ændre vores prioriteringer i forhold til alle de andre ting, som vi også meget gerne vil med vores landareal. Godt. Til sidst altså hovedpointerne fra rapporten, den her opsummering, som ligger inde under ressourcer. Der er fire hovedbeskeder til politikerne i den. For det første, det her er virkeligt. Vi har vist estimeret omkring 1 million arter, og det vil sige, at de ressourcer og de økosystemtjenester, som vi mennesker har brug for fra de arter, de er også i fare. Vi ved, hvad der driver tilbagegangen. Det er primært ændret udnyttelse af landskabet. Så ved vi, at der er klimaforandringer, som kan forventes at blive et voksende problem. Forurening er også et voksende problem, kan vi se på data. Og så kan vi forvente, at alt det her i øvrigt bliver værre som følge af stigende befolkning og stigende velstand i verden. Vi ved også, og det er vigtigt til politikerne, at de ting, vi gør i øjeblikket, er utilstrækkelige for at standse tilbagegangen. Men vi ved også, hvad det er for nogle redskaber, vi har, der virker, og det kan lade sig gøre at standse tilbagegangen, og det kan lade sig gøre at genopbygge økosystemerne, men det kræver altså en eller anden form for afkald, nemlig at vi ændrer prioriteringen af den måde, vi bruger landskabet og naturens ressourcer på. I kan se nærmere på rapporten under ressourcer, hvis I selv vil danne jer et overblik.